hoved for at komme ind i. Det ser rigtig sjovt ud. Den. Og den. Der er ikke plads til mig. Vil du ind i mit bur? Ja, det er hyggeligt at ligge sammen med alt lortet. Ja, jeg er lortemanden. Det kan jeg godt sige. Hvis I skider på mig, får I for et tis. Du kilder. Det er faste navn i dag. Og jeg er klædt ud som pingvinen. Du begynder at blive voldelig. Nu kan du gå ind i huset. Skynd dig. Væk. Prøv at gå ind. Prøv at gå helt ind med hovedet. Lufter der godt. Han lugter. Nu går vi rundt om en enebus. Nu går vi rundt om en enebærmenneskerbus. Nu går vi rundt om Silje. Jeg er sulten. Jeg vil have mad. Der er ikke mere. Der er masser af kaniner. Jeg vil have mad. Yay, er det mine venner? De flygter. Hvor er det fra? Okay, ingen af dem. Nu kommer Smoothie. Så krammer de en hatteklæde igen. Ja. Nej, du må ikke lade være på din bajser. Det er meget flot, dit halskærklæde, tror jeg. Nå. Du er på? Ja, nu er du blevet mus, så. Ja, det har du vel været længe. Bare som menneske, men altså. You know, Zack. Det er fangeleg rundt om mennesket. Ja. Eller kaninmennesket. Op på mennesket. Det gider mig jo. Det er mine nye bedste venner. Smoothie. Smoothie er den, der nok godt kan lide de halserklæder. Ja. Må jeg ikke tage det? Så går man så det og går selvfølgelig den anden vej. Stop! Ej, hvad med den lille? Hvad for en lille? Den lille, den er ikke kommet ud. Den er ikke. Jeg bare lavet ud over. Ej, jeg lugter lidt. Her lugter af kanin. Ja, og du kommer også til at lugte af kanin. Jeg lugter, jeg lugter. Jeg lugter. Hygger du dig? Af kanin. Halløj. Vi har fået en ny kanin. Ja. Den er lidt større, end den plejer at være. Jeg er sulten. Hej Frida. Ja, det er de nye Frida-klon. Ja. Nå ja, du har vist den mobil, ja. Ja. Og jeg filmer stadig.